Til dette forsøg skal vi bruge en lampe som solen. Vi skal også bruge en fodbold eller en basketball, kan man også bruge, som er jorden, og så er der noget snor og lidt tape på. Og en tennisbold som månen med noget snor og noget tape på. Solformørkelsen opstår ved, at månen kommer ind foran solen, som danner en skygge på jorden. Fordi at solen den er 400 gange større end månen, men til gengæld er solen 390 gange længere væk end månen fra jorden. Månen tager cirka 2 timer og 18 minutter om at komme forbi solen. Men i vores forsøg har vi speedet det lidt op. Værsgo. Solformørkelse eksperiment. Solformørkelse eksperiment. Du er stået.